det er jo et indslag, vi laver, når folk som dig, kan man sige, folk med din profession, er medværter i Natholdet, fordi så har I jo en masse erfaring i bagagen, og så kan I ligesom drøse gode tips og tendenser, lad os sige, den vej skal vi nok ikke gå ind over tv-skolen, ikke? Jeg skal øse af min faglige kapacitet. Ja, og i dag, Fru Bæk. Jeg er gift med herr Tandholt. Nå, du er gift? Mm-hmm. Nå, jeg er gift. Jamen, så er det jo fru Bæk Tandholt. Tandholt Bæk? Nej. Nej. Det snakkede jeg aldrig om. Nej, det blev for kompliceret. Ja, det er godt. Også fordi tand... Nej, det er bedre. Det er også det, sådan noget, man gør, når man bliver gift første gang. Ja. Anden gang, der er det mere. Ja, det er sgu lige meget. Ja, man ved heller ikke, skal man have et tredje navn på et tidspunkt, eller fjerde navn? Det kan udvikle sig. Det kan det jo. Det aner man hovedet intet om. Nå, Cecilie, i dag skal det handle om en god historie i tv-skolen. Og jeg ved godt, det er et stort og bredt spørgsmål, men hvis du skulle kort præcisere, hvad er en god nyhedshistorie? Hvad består den af? Altså, det skal jo helst være et eller andet, der får folk til at tænke, what the fuck, faktisk, for at sige det lige ud. Ja. Og så må det også godt være noget, der har sådan en lidt en drejning midt i historien, hvor der lige pludselig kommer en eller anden overraskelse, hvor man regner med, gud, det havde jeg slet ikke troet, vi skulle havne der. Det er sådan den virkelig sublime nyhedshistorie. Og skulle jeg afbryde dig, når Uffe Dresden han er igennem nede for Bruxelles for eksempel, ikke? Ja. Hvordan kan man lave en what the fuck-historie ud af EU-stop for eksempel? Ja, det er jo faktisk også derfor, det kræver vores aller dygtigste folk dernede. Ja. Fordi at, der skal graves dybt for at finde disse historier. En anden ting, der kan være med til, hvad kan man sige, gøre historien lidt federe, det kan vel også være indpakningen, ikke? Fordi jeg studier over på Kvægtorv, det er jo sagt med, altså hvis vi har skærme her, så kan man jo gange det med 1 milliard og teknik og reporter, der springer op på den ene og den anden skærm, ikke? Men det er klart, det er lige så snart vi har historier, hvor vi tænker, det her det er helt kedeligt, men folk skal vide det. Så har vi jo de der små tryllemidler, vi kan prøve at kaste lidt glans. Det er derfor, 22-nyhederne ikke består af andet end noget med skærme. Simpelthen. Det er fordi, historien er så kedelig i 22-nyhederne. Det er konceptet for 22. Jamen, det er så kedelig historie, som folk skal have proppet ned i halsen. Det kan måske være, det er derfor, at man over på DR er blevet ekstra spiffet til at benytte sig af tekniske hjælpemidler. Faktisk ting, som slet ikke findes endnu. Kim Bildsøe har til sydenlande fået udviklet sig et usynligt ur. Et særfly med plads til 396 turister letter her klokken 22. Fik du den? Ja. Jeg vil meget gerne se det igen. Letter her klokken 22. Der kan man sige, altså, klokken 22, der kan Apple Watch glemt. Fuldstændig. Det er, jeg ved ikke, det er faktisk lidt syret. Altså, har han glemt, han ikke går med ur? Eller tænker han bare, det er sådan en... En vane? Eller også er det bare det usynlige? Eller bare tænker, det ser utroligt troværdigt. Eller også er det et usynligt ur. Et 3D-belyst ur, som kun han kan se. Wow, det kan godt være, det kan man se. Letter her klokken 22. Nej, man kan ikke se nogen stråler, men altså, det er klokken 22, der lettede uret. Det er faktisk, som om det sidder i ærmet. Det er der, han kigger ned. Det er det perfekte jakkesæt, den har. Jeg synes, det er det ligeste udstyrsstykke, vi har set i dansk nyhedsstykke. Det er lige, hvis man kan nærmest sige, den hedder 1-0 til nyhederne på DR, den hedder PT, ikke? I forhold til det tekniske. Ja, mindst. Da du var reporter i dine unge dage, har du vel lavet masser af dem, der hedder walk and talks, ikke? Jo. Jeg har også været på Christiansborg, der skulle man nogle gange sådan lige halse lidt efter folk. Og det får jo ved, at du render rundt sådan her, og så går du. Ja, nå, synes du det? Jamen, det er super, Lars Løkke. Hej. Ja. Har du været i situationer, hvor du har tænkt, lige nu er den mest uduelige reportersituation, jeg befinder mig i? Ja, det har jeg. Det har været mange gange. Men jeg tror, der var jeg virkelig tænkte, nu har jeg bare misset den mission, jeg blev sendt på. Det var til et folketingsvalg, hvor Marianne Jelved, hun var ligesom den store sejrherre, fordi hun ville havne der i midten og kunne bestemme, hvad for en vej regeringen skulle gå til. Og da hun ankommer, der kommer hun ind i sådan et rum, og jeg har aldrig dækket folketingsvalg før, og jeg står der sammen med Mogens Rubinstein, og folk skubber vildt til hinanden, og har det bare sådan, ej, jeg nægter at skubbe til Mogens Rubinstein. Det er bare ikke, det gør man ikke. Han er jo simpelthen øverst i hierarkiet. Nej, men også bare fordi vi arbejder sammen en gang, det har han bare ikke fortjent. Det synes jeg ikke. Det kan man ikke. Han skal ikke skubbe til ham, nej. Nej, det skal man ikke. Men det, der sker bare, det er, at hele flokken maser ind foran mig, og Marianne Jelved står lige pludselig på en stol og holder en tale, og jeg står fuldstændig uden for kødranden, og tænker bare, shit, jeg har misset det hele. Det og jeg skal have den gode historie jo. Man skal have det første interview. Ja. Man skal have det første spørgsmål. Det er det, man skal. Ja. Og jeg tænker bare, nej, jeg har blået det totalt. Jeg står her med helt kamerahold, og tænker bare, der er kun én ting at gøre. Jeg kravler ind imellem benene på hele flokken, med min gudskelov trådløse mikrofon i hånden. Når du kigger op i Mogens Rubinstein? Så kigger jeg op, det nåede jeg ikke. Nej. Det havde jeg for travlt til. Ja, dårligt ikke lige men, at nå det. Dårlig prioritering. Men så når jeg frem til mig en hjælpet stol, og så popper jeg op lige foran hende, i samme øjeblik, som hun holder op med at tale, og så stiller jeg det første spørgsmål.
Sådan noget er det. Det, der, det er jo kavling. Og ved du hvad? Og hvis ikke jeg havde gjort det, så var jeg formentlig blevet fyret fra TV2. Så altså så ikke så ingen sidder her. For det var ikke noget sted der. Job den fucking aften. Ja, der er kun det man skal. Ord. Yes. Genial, Cecilie. Kender du Funkbladet 66? Nej. Funkbladet 66, han er en af de dygtigste journalister til at lave et interview løbende. Har du nogensinde lavet et løbende interview? Nej. Nej. Funkbladet 66 hedder i virkeligheden Thomas Sønningsen. Okay. Og er en af de skarpeste og mest finurlige reportere på TV2. God røv. Jamen, min røv er jo min motor. Men knap så god weekend i sigte for Katrine Willumsen. Men på er det små skridt eller høje skridt? Hvad er det? Jeg skal løfte knæene, og så bruge fodledene, når du skal opad. Hvor meget vejer du? Jeg vejer små 50 kilo. Så er du jo dobbelt så hurtigt som mig. Ja, forhåbentlig. Jeg kommer sgu aldrig til at være det her med det her. Altså, rigtig luren drejer, Thomas Sønningsen, ikke? Watch and learn, Cecilie Bæk. Funkbrother 66, det hedder han jo på Instagram, kan jeg sige. Ja. Men den gode Sønningsen laver det her interview. Og det er jo det, der hedder løbe og interview samtidig. Det er måske en meget god idé, når man kan sige, det er VM-løberen i bjergløb. Katrine, hvad hedder hun? Willumsen, som han her følger. Men ellers er det lidt dårligt, når man ikke selv er i form. Det er det. Plus, at man tænker nok en lille smule sværere. Det kan man også se. Altså, at spørgsmålene kunne godt have været en lille smule skarpere. Ja. Det kan han træne. Ja, det kunne det faktisk. Og så kan man også sige, god røv ting. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Det er jo selvfølgelig sporten. Kan du huske det her indslag? Du har arbejdet den aften. Det var jeg nemlig. Ja, jeg kan tydeligt huske det. Ja, kan du huske og allerede dengang tænkte jeg, nej, det kan jeg så ikke. Nå, det synes jeg ud. Jeg kommer sgu aldrig til at være med det her. Og så skal vi lige kigge på vejret med pulsen helt i ro. Sådan lægger man ned for sådan en slag. Ja. Men var du sagde, inden jeg afbrød dig, undskyld? Det har du glemt. Det har jeg glemt. Ja. Man kan jo ikke lave et godt nyhedsindslag, formoder jeg, eller den gode historie, uden de gode spørgsmål. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Jeg bruger faktisk tit ret lang tid på ligesom at koge mine spørgsmål ned, så de er totalt koncentreret og giver folk så lidt lejlighed som muligt til at tale udenom. Ja. Det er sådan noget, jeg ikke er det helt har lært. Jo. Nu vil jeg vise dig en, der er mesteren i spørgsmål. Måske lidt en dog lange spørgsmål, men mesteren i spørgsmål, det er han i allerhøjeste grad. Vi skal til indringer en Åbenrå lokal TV, og nu skal du møde Jan Købke Christensen. Folk, der ikke kan blive optaget på skuespillerskolen, de starter bare for dem selv, så ender de med måske endda at blive meget, meget bedre, end de selv regnede med på et tidspunkt. Og det er det, som I er ude i nu. Altså, det vil sige, at vi kan hurtigt se jer, både som instruktører og som skuespillere endda. Og når jeg siger endda, så er det fordi, det er jo sådan lidt i situationstegn, fordi du er allerede, som sagt, som jeg nævnte tidligere, skuespiller Morten. Og de fleste, de kender Morten Mønster, og det her, det er i hvert fald med til yderligere at sætte jer på landkortet. Og I er der fra der sønderjyske begge to, er det ikke rigtigt? Jo. Sådan! Abua, det er genialt, det der. Det er det. Og jeg kan bare sige, på rejsen som uddannet journalist. Fortæl os, hvad er det, vi er vidne til her? Jamen, først er det at sige, jeg håber ikke, der er nogen chefer, der ser det der. Fordi det der, det er jo faktisk interviewet, hvor du slet ikke behøver nogen interviewgæster. Ja. Det er jo virkelig et spareforslag uden lige. Ja. Men altså, udover det, jamen, det er jo fantastisk. Han opsummerer jo simpelthen hele historien. Og det vil sige, at han bringer interviewpersonerne i en position, hvor de sådan set bare skal bekræfte. Og dermed får han jo formidlet den lige præcis, som han vil. Også fordi han starter et eller andet sted med en skuespilskole, og så til sidst ender der noget med geografi, hvor man kommer fra. Ja, og det havde han aldrig kunne få dem til at fortælle i den rækkefølge. Det må jeg sige. Hatten af. Perfekt. Så det, vi lærte TV-skolen i dag, det er gode gadgets er med til at pakke den gode historie ind. Vi lærte, at det måske ikke er en god idé at løbe sig igennem en interviewsituation. Og tre, hvad lærte vi til sidst med interviewet her? Hvad er lærerne det? Fortæl historien selv. Lad ikke være afhængig af alle mulige umulige interviewpersoner. Lige præcis. Ja. Det var TV-skolen.